der nu i hvert fald inde. Og jeg altså lige starter på alt muligt måler noget, altså. Som I kan se her, retter lige der kamera eller min telefon. 200, man. 125 diamonds. Så. Der er nogen, der er nok bedre end mig, men ikke i hvert fald silikon her. Og lad os se, hvad der er her. Okay, der er 39 timer. Men 118 spiller kan jeg få her. What the fuck? En syg målmand. Skal jeg have ham her? Den tror jeg får. Jeg får ham her. Eller ham her. Dem heroppe. Eller... Hvad fanden er jeg laver? Eller dem her. Jeg skal fandme have dem her, mand. Og det er, når man får dem. Det er sygt svært, det her. Okay. Det skal nok blive nice. Se, jeg drikker med... Yes, sir. Lad os se. Ikke Erling Haaland, mand. Oh my god, no crap, man. Og jeg forstår ikke, hvorfor man skal være i en 80 rated. Det er jo vanvittigt. Kom nu, jeg tror på dig. Kom nu! Let's go, man. 2 til mig. Jeg får lige lov til at se målet her. Så kører den. Okay, sådan der. Nej. Nå, jeg skal lige prøve at angribe dig, mand. Kom her, mand. Nå, jeg går væk, Erling Haaland. Det prøver nu, mand. Det prøver nu. Så jeg kender ikke så meget sådan noget fodboldspiller. Jeg vil se Cristiano. Jeg er fandme fan af ham. Når vi rammer 5.000, så kommer der en sub special. Den skal I bare glæde jer til. Så kan vi komme op på 5.000 mere, eller andet 1.700 et eller andet. Det er ret nice. Der. Kom der. Og det er dårligt, mand. Bedre end dem. De har bedre hold end mig. I har spillet mod dem her før. Mand. Han fyrer jo kassen i målet, mand. Der 4 til mig. Og gode, mand. Jeg er god til det her. Jeg er vanvittig, synes jeg selv. Der er jo nok nogen, der er bedre end mig. Altså.
tænker jeg bare lige. Jeg gør sådan her, så man kan se lidt bedre. Nu. Nej, det var bare ikke score. Selvom når jeg er jo fan af City. Kom nu, City. Fuck, hvor er jeg dårlig. Kom nu, Haaland. Kom, hvis du tør, mand. Jeg tror fandme ikke, han tør. Hvad er der sker for ham? Han er jo vild. Gør det sådan lige oplader. Kom nu lidt, man. Hvis jeg havde Cristiano, jeg havde allerede scoret sygt mange mål. Det har jeg jo også nu. Men mere. Oh my god. Jesus. Haaland i Søsterpakistan. Vi behøver ikke kigge på det, mand. Jeg har allerede vundet. Kom nu lidt, mand. Ja. Mand. Hundrede af dem her. Nå, men jeg tænker lige. De er bare 100 af dem. Nå, jeg vender tilbage, når jeg har klaret alt det her.